Ja, velkommen her en nat. Ja, det er det i hvert fald. Det er mørkt om en års 12. Hun var 20 år 12, kan jeg se, det her en bu. Ja, så blev det mørkt. Ja. Og de burde hente en reol. Og så tænkte jeg, når vi kommer hjem, så inden vi er ude, når indenfor os, så skal vi måske tjekke mit system og se, om det fungerer. Ja. Og hvor højt det er udenfor. Og det gør man så, i stedet for at gå ind ad fordøren, så går man ind ad bagdøren. Fordi at det... Det er altså til øjeblikkeligt virkning, så det... Og så kan man også finde ud af, om den nye setup, det fungerer, som det skal. Jeg har lavet en skjult magnet herinde, nemlig. På bagdøren. Ja. Så finder vi det ud, om det virker nu. Det skal jeg gøre, når jeg... åbner døren her. For jeg tænkte nu, hvis der er en, der havde fået fisket min nøgle og tænker, nej, jeg kan rende ind her. Hvad sker der så? Tænk på hvis... Brandlarmen virker også som sirene. Det har jeg aldrig nogensinde testet. Så finder jeg så ud af. Så man kan sige, at det er effektivt, og man bliver i hvert fald hørt, og når man går indenfor, så bliver man også døv. Så jeg har aldrig nogensinde testet det, efter jeg har sat alt det op. Så det var meget fint. Det virker. Og det var da også indsigten. God aften.